her. Vi kører lige lidt pæk-pæk. Og det er også en brystøvelse. For lige at få samlet hans bryst ordentligt. En hammerende god øvelse. Pigerne elsker den. Man kan se hele brystet, det arbejder. Det er fantastisk. Der bliver trænet igennem her på en mandag. Ingen hvile dag. Sådan, mand. Ja. Han er over den unge mand. Yes. He killed it.